Mennesker keder sig. Derfor vil vi undersøge, hvorfor man begynder at kede sig. Altså hvad der sker i hjernen, når der ikke er tryk på lidet. Og ligeledes vil vi undersøge, hvordan man holder op med at kede sig, så man får tryk på lidet igen. Og hvad betyder dette for vores samfund? Hvorfor begynder man at kede sig? Fordi at der i hjernen sker en proces, som omhandler noget med følelser og oplevelser. Man kan opleve, at forskellige ting er interessante eller spændende. Her er et eksempel. Vi har en gartner, som elsker alt, der har med gartneri at gøre. Han skal ikke tage ud og shoppe for at stoppe med at kede sig. Med mindre han interesserer sig for shopping, eller hvis han måske skal ud og købe en ny hækkesaks eller en græsslåmaskine. Vi er også en shoppeperson, som godt kan lide mode. Den person skal ikke ud og købe en ny hækkesaks, for det vil føles kedeligt for personen. Og omvendt kan modepersonen gå ud og købe et nyt stykke tøj, og det vil ikke nødvendigvis være sjovt for gartneren. Sådan oplever vi tingene forskelligt. Det vil altså stimulere modepersonens hjerne, når der bliver købt et stykke tøj, men ikke gartnerens. Og når hjernen ikke er stimuleret, keder man sig ofte. Men kedsomheden kan også skyldes noget andet, nemlig indadrettethed. Den teori er lidt mere avanceret, men svarer lidt til, når man sover. Du bearbejder dine seneste oplevelser. Hvorfor føles tiden langsommere, når man keder sig? Tiden føles langsommere, fordi der ikke er så meget andet, man kan tænke på. Så tiden hopper ofte frem i vores hukommelse og minder os om den. Vi har besluttet at lave et forsøg, hvor vi lukker Sofus inde i et mørkt rum, uden noget som helst. Når han er færdig, skal han gætte, hvor længe han har været derinde. Slukker vi ham ind igen, men denne gang giver vi noget, han kan stimulere med, altså noget underholdende. Mens Sofus er på toilettet, vil vi vise jer, hvordan stimulering fungerer. Kom ud. Du må godt komme ud nu. Nå, Sofus. Det var faktisk fint nok. Hvor lang tid tror du så, du har været derinde? En time og ikke... Nej, en time. En time. Du var tæt på, men du var ikke rigtigt. Det var det. Du har været der en cirka 45 minutter. Ja, okay. Nå, Sofus, hvad tænkte du så på derinde? Altså, der var mange ting. Der var mange forskellige ting, men jeg tænkte sådan lidt på fodbold og kampene, og så havde jeg en indre dialog med mig selv om min yndlingsis. Altså noget af, at det var en isbåd. Hvordan holder man op med at kede sig? Det kommer an på, hvad du interesserer dig for. Men ofte, når du keder dig, ved du ikke, hvad du skal lave. Et godt tip kunne være at skrive dine tanker ned, bare indtil du føler, at du har nok. Så kig på dem og find de bedste. Prøv at lave nogle af de ting, der står på dem. Et andet godt tip er at spare på computerspillene. De virker lidt ligesom, når man pisser i buksen i et frostvejr. Altså virker lige der, men gør det meget, meget værre senere hen. Det er derfor, folk keder sig meget mere i dag end for 100 år siden. Hvad betyder det for vores samfund?